I denne film vil jeg lige vise dig en enkelt lille detalje, som kan være nyttig, hvis du har med elever at gøre, som har det med at blive forvirret af alle de knapper, de finder inde i det avancerede værksted, men som alligevel heller ikke gider arbejde i nybegynderværkstedet. Jeg går op her i en scene og vælger det grønne V, for lige at komme ud i oversigten over min tegneserie. Her har du nederst i højre hjørne det lille tandhjul, og her der er der en indstilling, der hedder Vis alle knapper. Hvis vi fravælger den og siger okay og går ind i scenen igen, så vil du kunne se, at der nu over til højre for scenen kun er muligheden for dels det grønne V, altså gemme scenen og springe ud af redigeringsdelen af tegneserien. Vi har hånden for at kunne flytte på scenens placering. Vi har forstørrelsesglasset for at kunne zoome ind og ud og lave en anden beskæring. Vi har mulighed for at ændre baggrundsfarve. Og så har vi de tre prikker. Og hvis jeg vælger dem, ja, så kommer de funktioner, som vi måske ikke bruger så tit. Hvis du klikker et vilkårligt sted, ja, så springer disse knapper så tilbage og gemmer sig bag ved de tre prikker. Så det kan være en måde at gøre programmet en lille smule mere overskueligt på, og så samtidig have alle de funktioner som man har lyst til at arbejde med.